Stine, kan det passe, at du sidder og skriver en lille drejebog til dagens vlog? Ja. Vi bliver nødt til at tage manuskriptet lidt hen ad vejen. Vi diskuterer, hvordan at vi skal lave denne vlog. Vi er jo nybegyndere og har ingen anelse. Det er faktisk på nuværende tidspunkt en fix idé, og som jeg personligt er noget skeptisk over, så det kan vi lige så godt på det rene lige. Og du er også en smule skeptisk. Du er ikke glad for det? Nej. Er det den der går? Ja. Den der? Ja. Hvad? Nå, det er museet. Og her er Bangsbo. Ja. Bangsbogården. Her er Bangsbogården. Og her er Bangsbogården. Hvad er det? Altså, hvorfor er det interessant? Den er da pæn. Og den er ja, en pæn gård Ja. i Frederikshavn. Ja. Ved faktisk ikke rigtig noget om den. Nej. Virkelig, synes du, den er så pæn? Smil. Bangsbo Dyrehave. Ja. Dyrehaven i København. Nej, ikke København. Dyrehaven i Frederikshavn. Det er korrekt. Selvom man ikke har fancy kaffebar og fint tøjbutikker og sådan noget, og der ikke er samme puls, så kan man godt, så sætter man pris på nogle andre ting, og så finder man bare en ro.